Spongy bone. Got ya, go! And I heard my Soll arms. Ma? And I heard my arms. Måske. Hvem ved? Yes. Nå, her er fucking død. Nej. Han er fucking død, Ghost, dit heldige møgsvin. Fantastisk. Hvad nu? Han er død. Det er live-stream, jeg har godt set det film, der dræbte mig. Jeg skal nok optage det.